Der er nogen, der har stjålet min motor. Politi! Hjælp! Politi! Hjælp! Politi! Politi! Hvad er vejen? Der er nogen, der har stjålet min motor. For noget? Ja, tænk, her kommer man kørende hen ad landevejen ved højlysdag, så stjæler man min motor. Lige for øjnene af mig. Nå. Så de det? Nej, det er jo det, der er det frække ved det. Ja, selvfølgelig, ja. Ja. Nå, ligger den i bagagerummet? Ja. Hvem har lagt den der? Fabrikken. Så har jeg jo kørt baglæns hele vejen. Ja. Jeg ved, om der er nogen benzin på. Det er da sikkert ikke. Hvad siger den? Ja, vi må skubbe. Vi har nok noget op på hotellet. Hvad for et hotel? Hæ? Fiskeby Badehotel. Har de noget imod, hvis vi skubber? Nej. Skub de bare. Ja. Nå, ja, så skubber jeg alene. Nu regner det igen. Øjnene er lyseblå, og munden til at lyse tak for musikken. Det holdt op med at regne. Nå, ja, så det har holdt op med at regne. Jeg henter lige benzinen, der står herovre.